Dette er historien om en dansk fuldtids-DJ. Følg med og se, hvad det indebærer at være DJ i år 2019. Hej folkens, velkommen til vloggen. Så er vi klar igen med endnu en vlog. Det er jo sådan, at de kommer hver 14. dag hver mandag, for dem, der ikke har lagt mærke til, hvornår det egentlig kommer. Der er nogen, der spørger, hvornår kommer den næste. Hver 14. dag af mandag kommer de her vlogs. Lad os lige først og fremmest kigge på min påske. Det var således, at onsdagen i påsken havde jeg en ung gut forbi til noget undervisning i RX2-pulten. Han har selv købt en RX2-pult og vil gerne lige have nogle fifs til at komme i gang med det, og det var rigtig hyggeligt ham forbi at sidde og lære lidt fra sig. Efter han tog afsted onsdag, så gik jeg i gang med at kigge på min SSD og lige få opdateret det musik, jeg har fundet de sidste par dage. Onsdag aften tog jeg så på Rustik for at spille. Når jeg mødte ind, så kommer jeg jo som sagt gerne 20 minutter før lige tjekke op på lys og røg og lyd, og det hele fungerer. Det var en kongeaften på Rustik med fuld knald på, og vi lukkede først klokken 6:30. Jeg vil bare være med. Fantastisk fest. Det var en god onsdag, en god måde at starte 5 dage op på. Torsdag var det så ned ad trapperne med min egen lille RX-pult og mit eget lille anlæg. Jeg skulle ud i en motorcykelklub og spille, og det var i Varde MC Struss. Det var anderledes at få lov til at spille noget fed rock og noget tråd. Der blev blandt andet spillet noget af det her musik, der er på listen her. Rimelig hardcore rock, så det var sgu sjovt at få fyret det og det af. Sådan en job var fra 7-3, så det var en god lang dag også at stå på benene i pulten der. Fredag skulle jeg spille på Det Rustne Søm, som er Rustiks retroafdeling. Så jeg tjekker lige op på musikken, tjekker op på, er der måske nogle sange fra 80'erne og 90'erne, som jeg har hørt i radioen, hvor jeg lige har brugt min Soundhound for lige at finde ud af, hvad det er. Så går jeg lige min Soundhound-liste igennem, når jeg lige skal ind og spille på den her retroafdeling, og se om der er nogle 80'er sange, jeg måske har hørt i radioen, som jeg tænker, dem havde jeg måske ikke. Oftest har jeg dem måske, men nogle har jeg ikke, så er det bare ind på iTunes og få dem købt. Fredag forløb som en sku, fuld fest på Det Rustne Søm, alle var glade. Lørdag har jeg så et event sammen med min gode ven Kasper Breinsborg. Det er sådan, vi 4 gange om året har nogle 80'er events og nogle 90'er events på noget, der hedder Underground i Esbjerg, et sted for det modne publikum. Der var vi nede og spille til noget 90'er fest. Vi hygger os helt vildt og havde det rigtig sjovt den her aften. Det er et sted, der åbner allerede kl. 8, så vi spiller rent faktisk fra 8 til kl. 3, hvor det lukker cirka. Så det er tidsrum på sådan et sted. De voksne gæster er ret sjove at spille for os, fordi nogle af så ser de måske mig lidt som en ung knøs, når de kigger på mig og tænker, har han nu også noget ordentligt? Og så elsker jeg faktisk lige at kunne imponere de her ældre mænd og damer i, at man egentlig er rigtig godt med på det her musik her, og ved meget om det, hvis de kommer og spørger om et eller andet, så man måske også ved nogle detaljer om musikken og kunstnerne. Lørdagen her havde jeg også nogle projektorer med. Jeg er sådan, at nogle gange tager nogle projektorer med, når jeg er ude at spille og kører noget projektormapping. Via programmet, der hedder Resolume Arena, kører jeg projekter på forskellige ting og sager og overflader. Det er noget, jeg godt kan lide at stå og hygge med en gang imellem, og især når vi er afsted, mig og Kasper sammen. Så kan jeg stå og nørde lidt på det, når han spiller, og han er rigtig lys og lydnørd, så han ruder også meget med det, mens jeg spiller. Så det er sgu hyggeligt at stå og nørde den der sammen. Så blev det altså søndag, en fest på Rustik, hvor der kun er en afdeling åben, hvor man spiller en helt blandet plade, både nyt mainstream, men også alt det gamle, så det er fuldstændig frit spil i, hvad man vil spille, bare at skabe en god stemning og holde en god fest. Det er altid skide sjovt, at det bliver en rigtig fed aften med fyldt dansegulv og fyldt skrål med i baren og god stemning. Mandag efter sådan en uge med 5 jobs i rap, den gik faktisk med at slappe fuldstændig af, og satte mig til at spille Tetris i 6 timer. Nu skal vi til noget helt nyt. Nu skal vi nemlig til noget helt nyt. Jeg har tænkt mig i hver af mine vlogs her, som jo altså spanderer over 14 dage, og fremhæve et musiknummer, som jeg lige nu synes er rigtig fed. Det kan både være et ældre nummer, jeg lige har fundet frem, og tænker, wow, den skal vi lige snakke lidt om, eller noget helt nyt. Det kan være mainstream, det kan være mega ukendt, det kan være midt imellem. Den her gang er vi midt imellem. Camel Fat har remixet. Hold nu fast. Calvin Harris, I'm Not Alone. Og det er de sluppet sindssygt godt fra, synes jeg. Den har en dejlig, stille og rolig opbygning og kører i den her moderne house Ibiza-stil. Og den får lov at få det rigtige riff med på et tidspunkt, men holder sig stadig nede i 123 bpm i modsætning til den originale på omkring de 130. Jeg synes, det er super sprødt, det her remix. Så det er det, der har fået mig mest op at køre de sidste 14 dage. Du kan lige lytte kort med her, men på grund af copyright, så må man jo ikke lægge det helt vildt op, desværre. Så tjek den lige selv ud på YouTube. Jeg lægger linket under videoen her, så kan I høre den. Q&A. Spørgsmål og svar. Q&A's. En gut skriver til mig. Har gået lidt i en overvejelse om at prøve at spille en genre, f.eks. EDM-musik eller hård musik, og kun spille det i stedet for mainstream. Hvad synes du om det? Hvad synes jeg om det? Jeg tror lidt, det er mange DJ's drøm at kun spille den her genre, som de selv brænder for, og om de selv synes er hammerfed. Sådan har jeg også selv haft det, og blandt andet flyttede jeg til London i en rårerække, hvor jeg spillede på cocktailbars og klubber derovre, hvor man spillede meget deep house, club classics, bar grooves, så nok er nogle af de genre, jeg selv synes, der er allermest fede at stå og lytte på og stå og mix på. Men hvad skal man gøre, hvis man vil det her, hvis man eksempelvis vil køre igennem og være EDM-DJ?
Men kan man det i Danmark? Det kan man jo godt, man kan nok bare ikke leve af det. I hvert fald ikke med mindre, man er et navn og har lavet sit eget musik og kan komme ud på den måde. Skal man være niche-DJ i Danmark inden for en eller anden form for genre, så kræver det i hvert fald, at du nok har et arbejde ved siden af, i og med at så mange jobs er der jo ikke, så mange EDM-fester er der ikke i Danmark hver weekend eksempelvis. Men ideen er da fed, og det ville være fedt, hvis det kunne lade sig gøre at tage de her jobs, hvor man bare spiller det her. I den sammenhæng kan man også lige nævne, at os, der spiller meget mainstream, som eksempelvis mig, jeg har jo rigtig svært ved, hvis jeg skulle spille på Culture Box, eller et eller andet sted, hvor Jolene's, eller et eller andet sted, hvor de spiller noget rigtig fed ægte house, måske noget techno house, fordi at jeg er jo mainstream DJ, så folk ser jo på mig som om, at det der, det kan jeg slet ikke. Men jeg bruger altså alt min tid på det, og jeg kan sagtens den her type job. Men i og med, at jeg har valgt en vej, hvor jeg lever af det og spiller alle mulige forskellige slags job, så lukker jeg også nogle gange lidt nogle døre for de her jobs, fordi der måske ikke er den samme tiltro til mig. Så ja, hvis man spiller kun én genre, så kan man måske få mere den her street cred på, at nå, det er Niels Jensen, det er ham, der spiller alt det her fede EDM eller whatever. En anden Q&A-spørgsmål er, hvor meget musik skal man med på arbejde? Det er rigtig svært at sige, hvor meget musik man skal tage med. Det kommer selvfølgelig meget an på, hvad man skal spille til. Generelt er det jo fedt bare at have al sit musik med. Har du en SSD på 256 GB, så har du også plads til en 30.000 sange, hvilket selvfølgelig burde være mere end rigeligt. Jeg vil sige, spiller du et all-round mainstream job, så kan du måske leve med omkring 2.000 sange, kunne jeg forestille mig, var absolut minimum. Jeg har omkring 12.000 sange med ud, som er meget normalt blandt dem, jeg kender, man har omkring de 10.000 sange med ud. Jeg har flere sange liggende på min computer, men jeg har også kun sange med, jeg kunne forestille mig på en eller anden måde at spille. Jeg har ikke musik med, der er helt obskur på den måde. Spiller du niche jobs, behøver du ikke særlig meget musik med. Spiller du mainstream, så skal du have lidt mere musik med. Spiller du allrounder også af 80-90 med, så skal du have mere med, osv. Jo mere forskellige events du spiller, jo bredere bliver din musikmappe. Det er svært at sætte præcis antal på, hvor mange sange man skal tage med. Det er nok bare noget med at finde ud af, hvad er det, jeg skal spille til, og hvilke situationer kan blive udsat for, og hvilke type gæster kommer der, hvilke ønsker kunne jeg forestille mig, de gerne vil høre. Næste uge kan jeg afsløre lidt flere af de her festivaljobs, det bliver ret fedt, og måske nogle andre små hemmeligheder. Men i hvert fald bliver sommeren rigtig fed vlogmæssigt, fordi at vi kommer på en masse rejser sammen her, hvor jeg skal rundt omkring og spille nogle steder, hvor det måske er ekstra sjovt at følge med i, hvad der foregår. Sidste ting, jeg har lovet flere gange, at der kommer sådan en top 10, som nok nærmere bliver en top 20 over sjove ting, gæsterne siger til en i løbet af aftenen. Skråstreg irriterende ting, gæsterne siger til en. Grunden til, at den ikke lige er kommet endnu, det er, fordi jeg rent faktisk har taget noter. De sidste mange vagter, jeg har haft, har jeg stået med et stykke papir og skrevet alt ned, hvad der blev sagt. Spil noget andet. Kan du komme med noget med guitar? Skift sang. Sydpå. Ja, alle de her ting, dem har jeg lige opsummeret på en masse stykke papir, og så har jeg det sådan, at på torsdag, der har vi et personalemøde et sted, hvor jeg spiller, hvor jeg har tænkt mig at høre, om nogle af de ansatte måske lige vil være statister, og så laver vi lige en lille fake video på de ting, som er blevet sagt til mig de sidste 10 jobs, jeg har haft her. Så det kan jeg godt glæde jer til. Og lige en sidste ting, tak fordi så mange af jer har subscribet på YouTube. Alle de her likes og følge med ting, det betyder faktisk meget mere, end I tror. Også for mig, når jeg skal ud som artist og skal prøve at sælge mig selv og sige, må jeg ikke få lov at spille til jeres festival? Så er det lidt nemmere, hvis man har en masse følgere. Især nu, når mange af jer er så sindssygt dygtige til at like og kommentere og gøre ting på mine ting, så kan man se, at mine ting rent faktisk bliver set. Fordi jeg har 10.000 følgere, hvor man får 5 likes på hver ting. Det er jo som sådan ikke en succes. Så jeg er altså super, super glad for, at I følger så meget med derude. Og at I engagerer så meget i det her. Stor cadeau til jer. Vi ses i næste vlog, og inden der kommer der altså den her sjove en, hvor vi kigger på, hvad siger gæsterne til DJ'en på klubberne. Følg med på Instagram og se blandt andet, hvad der sker på jobs og backstage.